Hejsa, jeg hedder Mads Æbeløe Nielsen, og jeg er en del af skuespillerensemblet på Fredericia Theater. Men jeg laver også en masse andre ting for teateret, og jeg har blandt andet skrevet nogle manuskripter for dem. Jeg har været med til at skrive Esaura, som spillede for nogle år tilbage, og mit Summer Night Steam, der spillede nede på havnen, også for nogle år tilbage. Så jeg har været med til at skrive manuskriptet til Shu-bi-dua. Og til Sebar. Og derudover har jeg også oversat en hel masse for teateret. Blandt andet her senest Tarzan. Og klokkeren fra Notre Dame har jeg oversat. Jeg har oversat en del af de små forestillinger, der er spillet i lille sal. Blandt andet Lizzie. Ole Lukøje. Som de forlod, der er der nu en pøl af blod. Men nu er det jo så Urinetown, som jeg både skal medvirke i, og så også har oversat. Og det at oversætte Urinetown, det er selvfølgelig altid en stor udfordring at oversætte en forestilling. Men lige præcis med Urinetown bliver det lidt ekstra svært, fordi det er en rigtig, rigtig sjov forestilling i originaludgaven, altså på engelsk. Og det der med at oversætte humor rigtigt, det kan bare godt være rigtig, rigtig svært. Alle forestillinger har deres helt unikke sprog og helt unikke humor. Det var godt nok ikke en oversættelse det her, men jeg kan huske, da vi havde skrevet Shu-bi-dua, så var der den her ting, hvor at vi havde en australsk pige i ensemblet. Og den her australske pige, hun skulle jo forklare sin familie, hvad det var, hun gik og lavede her i Danmark. Og hun fik forklaret Shu-bi-dua som den her blanding af Monty Python og tysk slager. Og det var sådan en meget sjov måde at ligesom indfange essensen af den ånd eller den humor, der var i den forestilling. Og på samme måde kan man sige, at Urinetown har også sin egen unikke stemme. Og der er ikke så meget tysk slager i Urinetown. Det kan godt være, at der er nogen, der synes, der er lidt Monty Python i det. Det er i hvert fald rigtig crazy. Men sjovt, det er det i hvert fald i originaludgaven, og det skal vi jo prøve at ramme med den danske også. Så derfor gør vi det den her gang, at vi prøver at samle hele castet på forhånd og læse oversættelsen igennem. Sikre os, at den gør det, vi gerne vil have den til at gøre. Det er klart, der er masser af ting, der bliver anderledes på dansk, end det var på engelsk, men det er forhåbentlig lige så sjovt. For det er altså en rigtig, rigtig sjov forestilling, og det er en anderledes forestilling. Så det håber jeg, at der er rigtig mange af jer, der vil komme ind og se resultatet af. Håber, det også bliver sjovt på dansk, og vi alle sammen kan grine sammen.